Godt. Så vi skal altså snakke her om kinematik, kræfter og energi. Når jeg har snakket om det, så vil jeg vise et par opgaver, og så håber jeg at nå tilbage til at snakke om lys og radioaktivitet bagefter. Det er vigtigt lige at nå sidste opsummering af kinematikbegreberne. Så jeg tager det ikke i den rækkefølge, det står i bogen, fordi nu har vi lært alle begreberne. Så er der måske en lidt mere basal fysisk måde at tænke det på. Fordi grundlaget for al bevægelse, det er Newtons 3 love. Første lov siger, hvis ikke der er nogen kraft, ikke nogen resulterende kraft, så er der ikke nogen ændring, altså er hastigheden konstant. Yes. Den anden, den siger, at kraft er lige med masse gange acceleration. Her er det vigtigt at huske, at både kraft og acceleration har retning. Så det er altså ikke bare en acceleration, og det er ikke i en vilkårlig retning. Den acceleration vil også få en retning. Godt. Det betyder, at accelerationen er lige med den resulterende kraft divideret med massen. Og fordi vi har en acceleration, så har vi en ændring i hastighed. Fordi vi har en ændring i hastighed, så får vi bagefter en ændring i position. Godt. Newtons tredje lov siger basalt set, at aktion er lige med reaktion. For at skubbe på noget, så skal man have noget andet at skubbe imod på. Man kan ikke få en kraft gratis. Godt. Hvad siger Newtons lov? Her der har vi et eksempel på den resulterende kraft, der er udregnet som summen af de to kræfter, regnet med fortegn. Og accelerationen, den udregner vi som kraften divideret med massen. Og her kan vi se, at i den retning, vi regner positivt opad, er der en acceleration på 0,20 meter per sekund i anden. Yes. Det store spørgsmål, det er, hvilken bevægelse vil det lave at have en acceleration på 0,20 meter per sekund i anden opad. For vi skal lige se først eksemplet her. Hvis jeg trækker fra den ene side med Newtons anden lov, så vil jeg få en acceleration. Yes. Og den acceleration, den bliver lavere, jo tungere genstanden er. Den bliver højere, jo hårdere jeg trækker. Godt. I kinematik, der har vi så et par formler for bevægelse. Den første, den siger, hvis accelerationen er 0, så er min stedfunktion lige med en startposition plus v gange t. Stille og roligt. Jeg fortsætter med samme hastighed, som jeg startede med. Yes. Hvis jeg har en bevægelse med konstant acceleration derimod, så er det min hastighed, der ændrer sig lineært med tiden. Så får jeg altså, at hastigheden til funktionen til tiden t lige med v0 plus a gange t. En starthastighed plus acceleration gange tiden. Og det giver en mere kompliceret stedfunktion, nemlig s0 plus v gange t plus en halv gange a gange t i anden. Jeg får altså den samme startstedfunktion, fordi jeg har en starthastighed, der er konstant, men oven i det kommer der noget, fordi at hastigheden den ændrer sig. Så det er altså noget, der skyldes en ændring i hastighed, der giver en halv gange a gange t i anden. Yes. Hvor kommer den formel fra? Den kommer fra det princip, at man kan finde den tilbagelagte afstand ved at finde arealet under hastighedskurven. Hvorfor giver det mening? Hvis nu jeg bevæger mig med konstant fart, som den grønne figur her, så vil jeg jo kunne se v0 gange delta t, det er starthastighed gange delta t, v gange t, det giver afstanden, altså må afstanden også være lige med arealet. Det generaliserer vi til også at gælde for arealer, der ikke er rektangulære, altså for hastigheder, der ikke er konstante. For at lave denne her, så laver vi en konstant acceleration, fordi så får vi en hastighed, der er retlinjet. Så får vi her en trekant og et rektangel, og så kan vi finde arealet af de to. Grundlinjen er delta t, men højden her er accelerationen gange delta t.
Det er altså ændringen i hastighed, der er sket i løbet af tiden. Og hvad er formlen for en trekant areal? Det er en halv gange højde gange grundlinje. Så jeg får en halv gange a gange delta t gange grundlinjen delta t. Så det giver altså i alt hernede S0 plus v gange t plus en halv gange a gange t i anden. Yes. Så det kan vi se i denne her video, som jeg filmede af et fjederkast. Der er konstant acceleration. Accelerationen her har en gennemsnitsværdi på minus 10. Det skulle være minus 9,8. Det er den nederste graf til højre. Hastighedsfunktionen, vi ser som den røde graf, er lineært aftagende med en hældningskoefficient på minus 9,8. Det er tyngdeaccelerationen g, hvor den er negativ, fordi vi regner positivt opad. Og stødfunktionen er en parabel heroppe og fitter fint med forskriften for en parabel. Yes. Og hvis ikke man kender stødfunktionen, eller hastighedsfunktionen, eller accelerationsfunktionen, så kan man stadigvæk lave en tilsvarende analyse grafisk. Fordi, som der står i den her opgave, hvor vi har en opgave af en cykelrytter, der skal vi vurdere cykelrytterens fart til tiden 80 sekunder ud fra en graf. Det er en god, men også svær, ikke rimelig svær udfordring. Jeg kender en sammenhæng. Jeg skal lige have min figur heroppe. Så, hvad er det for en sammenhæng, jeg gerne vil tage udgangspunkt i? Jo, jeg vil gerne tage udgangspunkt i, at hastigheden v er lige med ændringen i sted divideret med ændringen i tid. Det er gennemsnitsfarten. Hvis jeg laver et meget lille tidsrum, så får jeg det man kalder en grænseværdi. Når delta t går mod 0, så går denne her delta s over delta t går mod brøken ds dt, som står for den differentierede s hensyn til t. Det kalder man for differentialkvotienten. Det kan vi også sige som s-mærke udregnet til tidspunkt t0. Så man kan altså regne ud, at hastigheden kan man finde som s-mærke af t0. V af t til tidspunktet 0 er lige med s-mærke i t0. Kan man differentiere, kender man stødfunktionen, så kan man også finde hastigheden. Men på den her graf, der kender vi ikke funktionen, så vi kan ikke differentiere den med analysemetoderne fra matematik B. Men det vi godt kan gøre, er at lave en visuel differentiation. Fordi, hvad er det egentlig, det betyder at finde differentialkvotienten? Det er defineret til at være tangentens hældning. F-mærke i T0 er lige med tangentens hældning. Så det gælder også her. Hastigheden i punktet her, hvor t er lige med 80 sekunder, er tangentens hældning. Så skal jeg altså tegne en tangent. Nu prøver jeg at tegne den her, og så flytter vi lige lidt rundt på den, indtil den passer. Så den skal altså røre her. Og så skal den have samme hældning som min kurve. Der synes jeg, det passer rigtig godt. Det ligner, at den her linje har samme hældning som min kurve. Og rør den i punktet her. Måske den lidt fra at røre ved den, men det vigtigste er, at den har den samme hældning. Godt. Nu vil jeg gerne finde hældningen af min tangent. For at gøre det, så finder jeg 2 punkter på tangenten, der skærer nogle gitterpunkter. Her. Så kan jeg nemlig finde hældningen ved at finde et delta t og et delta s. Og så er v af
T0 lige med delta S over delta T udregnet på tangenten. Yes. Så hvad er det hver for sig? Jo, nu skal vi lige ind her, og ind her, og ind her. Så skal jeg kunne aflæse på grafen her. Jeg har S1 lige med 450 meter, S2 lige med 1450 meter. Delta S er 1450 meter minus 450 meter. Det giver 1000 meter. Hvad med delta T? T1 er lige med 50 sekunder. T2 er lige med 110 sekunder. Delta T er lige med 110 sekunder minus 50 sekunder, det giver 60 sekunder. Så jeg får altså 1000 meter divideret med 60 sekunder. Det kan jeg ikke regne ud i hånden, men det kan jeg heldigvis bruge en lommeregner til. Finder jeg lige frem. Den var her. 1000 divideret med 60 er 16,6 meter per sekund. Nu har jeg vurderet svaret her. Det er jo ikke sikkert, det er eksakt rigtigt, fordi den tangent her, den beror jo på en vurdering af, hvor den præcis skal ligge. Men det er altså metoden i den, at jeg finder en linje, der har samme hældning og ganger sammen. Og det giver mig en hastighed. Hvis jeg vil omregne den til kilometer i timen, så ganger jeg med 3,6. Det behøver vi ikke at snakke om lige nu hvorfor. Så får jeg 60 km i timen. Yes. Det er facit i meter per sekund, med der er S-enheden, men det er meget godt lige at vurdere, om 60 km i timen er en realistisk hastighed for en cykelrytter på en bane. Og det vil jeg sige, det passer nok meget godt, fordi de har de er meget optimeret i forhold til at reducere luftmodstanden. Og til gengæld så og banen er rigtig flad, og den buer i siderne, så man ikke skal være nervøs for at skride ud, hvis man drejer rundt i hjørnerne i for høj fart. 60 km i timen lyder realistisk, når man ikke skal køre i længere tid end 1,5 minut. Yes. Man kan også gå den anden vej og finde afstanden ved hjælp af arealet. I denne her opgave, der har vi en platform som denne her, der sænkes ned i en parkeringskælder. Og her er der en hastighedsgraf for bevægelsen, der siger, jeg holder pause i 1 sekund, så stiger hastigheden til minus 0,6. Der får den altså fart på nedad, der sker en acceleration. Så bevæger jeg mig med konstant hastighed, indtil der er gået 12 sekunder, og så bremser jeg, sådan at min acceleration, den bliver igen gjort, min hastighed bliver 0, ved at der sker en acceleration. Yes. Og nu er spørgsmålet, vurder ved hjælp af grafen, hvor langt ned platformen sænkes ved denne bevægelse. Så er det, man skal huske på den detalje, at S af T er lige med areal under V af T-grafen. Yes. Så jeg skal altså finde dette areal. Hvis nu det her havde været en firkant, så gav det mening, at jeg tog hastighed gange tidsrum for at finde afstanden. Yes. Nu kan jeg kigge lidt på den, inden jeg regner ud, fordi der er faktisk en genvej her. Hvis jeg nu tog den trekant her og tegnede den herover, så har jeg en firkant.
Hvad er arealet af den firkant? Det er højde gange grundlinje. Højden, den er 0,60. Jeg regner bare med numerisk her. Grundlinjen, den er 12 sekunder. Hvad havde jeg meter per sekund? Så meter per sekund gange sekund, det giver meter. 0,6 gange 12 giver 7,2. Så den er altså blevet sænket 7,2 meter, vurderer jeg ud fra grafen. Yes. Så er jeg faktisk færdig med den opgave. Jeg kunne også se det som en firkant og 2 trekanter og lægge dem sammen og få samme areal. Yes. Den her kobling, at jeg kan gå den ene vej ved at finde arealet, og den anden vej ved at finde hældningen, den er helt fundamental for kinematikken, og det er den, man bruger rigtig meget af matematikken fra matematik B på. Jo, du har ret, der er kun 11 sekunder, Kasper. Så 11 sekunder her, så får vi 6,6 i stedet for. Sådan der, lad os hellere skrive det rigtige resultat. Sådan der, 6,6 meter. Godt. Godt set. Yes. Hvad var det, der gav den bevægelse, når nu vi snakker om det? Så går vi tilbage til ting. Der var lige en enkelt formel, man støder på, nemlig bremselængdeformlen. Sluthastigheden er lige med i anden, er lige med starthastigheden i anden, plus 2 gange a gange delta s. Den formel er relevant, fordi at man, hvis man bremser op, ikke er interesseret i at vide, hvor lang tid opbremsningen tager, men hvor lang afstand der er gået. Og der skal sluthastigheden være 0, starthastigheden være v0 i anden, plus 2 gange a gange s, så man kan altså finde ud af, at delta s her er lige med v0 i anden, divideret med 2 gange a. Med andre ord, hvis jeg har den samme acceleration, men den dobbelte hastighed, så vil jeg bruge 4 gange så langt på at bremse. Yes. Vi skal lige snakke lidt om kræfterne i bevægelsen. Fordi det første det er, hvis jeg har flere kræfter, så kan jeg lægge dem sammen med vektoraddition. De har jo en retning og en længde, og det er præcis den matematik, vi bruger om vektorer. Lægger jeg kræfter sammen, så får jeg den resulterende kraft, hvis jeg gør det med vektoraddition. Den måde, man gør det på i praksis, er at lave x-komponenter og y-komponenter ved at vælge et koordinatsystem med en bestemt retning, og det svarer til at lægge koordinaterne sammen for vektoren. Yes. Der kan man nogle gange finde ud af rigtig mange ting ved at sige, at den resulterende kraft er 0, så skal de kræfter, der bliver lagt sammen i den retning, nemlig give 0. Det kunne man gøre i opgaven her, hvor vi har en linedanser, der står på en snor, der hælder med 5 grader. Så bliver kraften rigtig stor i snorkraftens retning, fordi den skal modvirke tyngdekraften, men samtidig sørge for, at snoren ikke bøjer længere ned end de her 5 grader. Det kan jeg analysere ved at sige, at der er 2 kræfter opad og en tyngdekraft nedad. Tilsammen er de lige store. Så har jeg y-komponenten for snorkraften, og så skal jeg kigge på en trekantbetragtning og regne ud, hvad snorkraftens størrelse bliver, ved at bruge, at kraftens komposant er lige med cosinus til theta ganget med kraftens rigtige størrelse. Så kan jeg vende om på den formel og få snorkraften i sig selv. Yes. Den resulterende kraft giver en acceleration, og det er rigtig vigtigt at kunne tegne en kraft. Og det gør man i det, der hedder et fritlegemediagram. Og det skulle man gøre i opgave C her. Der er en platform her. Vi skal tegne et fritgjort legemediagram platform med bil. Og så skal vi tænke os om. Fordi der står, at den bliver sænket af 4 kæder. Så der må være 4 snorkræfter, der er lige store, der hiver opad. Yes. Hvorfor tror jeg, at de hiver opad?
Der er noget tyngdekraft, der hiver nedad. Jeg ved, snore de hiver opad. Yes. Der er også en tyngdekraft, der hiver nedad på bilen og på platformen. F-tyngde på bil. F-tyngde på platform. Yes. Og så ved jeg, at der er en normal kraft på platformen fra bilen. Ja. F normal, der er lige så stor som tyngdekraften på bilen. Hvis ikke der var det, så ville bilen gå igennem underlaget. Hvis den var mindre, så ville bilen svæve indtil den ramte. Yes. Nu siger jeg ikke noget om, hvor store de her er, men der står tiden af 1 sekund, 10 sekunder. Ved 10 sekunder der er hastigheden konstant. Så hastigheden ved 10 sekunder er lige med en konstant. Accelerationen er derfor lige med 0. Og den resulterende kraft er lige med 0. Yes. Så ved jeg noget om, hvor store de 4 kæder her er i forhold til den samlede tyngdekraft på platformen. Yes. Nu skal jeg så bruge grafen til at bestemme størrelsen af den kraft, hvormed hver kæde trækker i platformen til tiden t er lige med 13 sekunder. Det er altså et nyt tidspunkt. Det var værre. Fordi det er her, jeg skal finde ud af den. Hvorfor er det specielt? Det er fordi, der er ved at ske en opbremsning her. Så her er accelerationen ikke lige med 0. Så den resulterende kraft er heller ikke lige med 0. Kan vi regne ud, hvad accelerationen er? Det kan vi, fordi accelerationen er lige med hældningen af hastighedskraften. Fordi det er en ret linje her, så er det ret nemt at finde hældningen. Delta V over delta T. Delta V er 0,60 meter per sekund. Delta T er 2 sekunder. Så får jeg 0,3 meter per sekund i anden som acceleration. Den skal jeg tage med på, at den resulterende kraft hernede, som er snorkræfterne plus tyngdekraften på platformen, hvis jeg kun kigger på platformen og ikke kigger på bilen, altså skal være lige med en resulterende kraft, der ikke er 0. Yes. Vi vil lige prøve at kigge på opgaven og se, om vi har data nok. Fordi vi skal nemlig kende en masse. Yes. Der står, at platformen har massen 1100 kg. Bilen på den har massen 980 kg. Jeg skal beregne tyngdekraften på platformen med bilen. Jeg tror, det betyder, at jeg skal beregne tyngdekraften af både platform og bil samtidig. Hvis jeg har den udregnet, så kan jeg nemlig komme i mål med den sidste opgave. Yes. Hvor jeg ved, at den resulterende kraft er lige med, hvis jeg regner y-aksen positivt opad, så er den på den ene side lige med massen gange accelerationen, den samlede masse vel at mærke. På den anden side, så er den lige med 4 snorkræfter i y-aksens retning, plus tyngdekraften på bilen, skal vi sige den samlede tyngdekraft. Yes. Det vil altså sige, at kraften i en kæde er lige med tyngdekraften i y-aksens retning, plus den resulterende kraft, divideret med 4. Yes. Godt. Der skal lige stå et minus her, for at det passer. Det er fordi, den giver et negativt tal. Og så, men det er fordi, den hiver jo nedad. Så det er negativt, det giver noget positivt. Så lægger jeg den resulterende kraft til. Jeg trækker den fra på begge sider, så dividerer jeg med 4. Yes. Den opgave har vi ikke tid til at regne nu, men så er vi i hvert fald
kigget på princippet i den. Godt. Der er også en kraft, der hedder friktionskraften. Den er lige med friktionskoefficienten gange normalkraften. Normalkraften, det var den kraft, der gjorde, at man ikke gik igennem underlaget. Normalkraft plus alle andre kræfter i underlagets normal retning, altså vinkelret på underlaget, skal give den resulterende kraft. Og der er 2 tilfælde af friktionskraft. Der er en dynamisk og en statisk friktionskraft. Der er nogle friktionskoefficienter, man så kan have. Yes. Skal vi koble det til energi, så bruger vi begrebet arbejde. Og begrebet arbejde siger, kraft gange vej giver arbejdet. I mange tilfælde er normalkraften lig med tyngdekraften. Men der er også tilfælde, som i skitsen her, hvis jeg skubber nedad på en klods, så er normalkraften lige med tyngdekraften plus skubbekraften, for jeg kan ikke skubbe klodsen igennem underlaget, så skubber underlaget hårdere igen. Og hvis jeg står på et skråplan, ved lodrette kræfter er det lige med tyngdekraften. Hvis jeg står på et skråplan, så vil det kun være den komponent af tyngdekraften, der står vinkelret på underlaget, der er normalkraften. Yes. Godt. Yes. Kraftens arbejde, det kunne man godt lave som en vektorformel. Kraftens vektor prikket med forskydningens vektor. Og det kan man udregne som den ene kraftslængde gange den anden kraftslængde gange cosinus til vinklen imellem dem. Det er jo den samme formel som den, der står heroppe. Det kan man også se som projektionen af kraften ned på bevægelsesretningsvektoren. Og så de 2 længder gange med hinanden. Det giver alt sammen det samme. Jeg kan også finde en kraftseffekt ved at tage arbejdet og dividere med tiden. Det gør jeg jo, hvis jeg dividerer med tidsrummet, og jeg har en afstand delta s, dividerer det med delta t, så får jeg hastigheden v. Så det gælder altså, hvis jeg har en konstant hastighed. Det kræver jo, at den resulterende kraft også er konstant, eller også er 0. Kraften skal i hvert fald være konstant. Så enten så er det den resulterende krafts effekt, hvis der er en konstant acceleration, men den gælder ikke rigtigt, fordi hastigheden skal altså være konstant. Yes. Der er en række tilfælde for de forskellige vinkler. Hvad det betyder, hvis den er ensrettet med, så kan jeg bare gange de 2 størrelser med hinanden. Er det modsatrettet, så får jeg et negativt tal. Og er den skrå, så er det, jeg skal finde projektionen ned. Og det gør jeg nemmest ved at tage størrelsen, længden og gange med cosinus til vinklen, og så gange med den. Så får jeg et eller andet tal imellem de 2. Og enheden den bliver joule, som er en newton gange meter. Yes. Det bliver koblet til begrebet mekanisk energi ved, at vi har en tyngdekraft, der udfører et arbejde. Det den kan udføre, det kalder vi for potentiel energi. Og det arbejde, den udfører som potentiel energi, er altså det samme, uanset hvilken vej man tager ned, og selvom at man ikke bevæger sig lige lodret ned hele tiden. Yes. Godt. Den kinetiske energi, det er den energi, der ligger i bevægelsen. Det er den resulterende krafts arbejde, og den kan man vise er lige med en halv gange massen gange hastigheden i anden ved at bruge bremselængdeformlen omvendt. Det er den energi, der er forbundet med en acceleration. De 2 formler sammen, og så sammen med en formel for luftmodstand, forklarer, hvorfor bjergrytter i Tour de France er små. De skal nemlig levere en masse potentiel energi, mens sprintere de er store, fordi deres tophastighed her, der er det hastigheden, der tæller mere end det er massen. Og når man snakker om vindmodstand, så er det i høj grad, hvor meget effekt man kan levere, og i meget mindre høj grad, hvor meget man vejer. Så den forklarer hvorfor der er forskellige cykelrytter i forskellige typer, der kan forskellige ting. Yes. Den mekaniske energi, det er per definition summen af potentiel og kinetisk energi. Og ændringen i mekanisk energi, det skyldes andre kræfter end tyngdekraften, for eksempel friktionskraften. Så har vi snakket om fjederkraften med Hooks lov, der siger, at fjederkraften er proportional med afstanden. Og det er en kraft, det er godt at kunne udregne.
Samtidig så kan den også være skyld i en energi, fordi en kraft udfører jo et arbejde. Og det arbejde, den udfører, giver en energi på en halv gange fjerdekonstanten gange forskydningen i anden. Så den ligner altså den kinetiske energiformel, men er det ikke. Det er simpelthen et spørgsmål om at finde arealet under en kraft, der varierer med afstanden. Fordi så vil jeg også få arbejdet. Yes. Det sidste, det var gaskraften. Hvis jeg komprimerer en gas, så udfører jeg et arbejde på den, så stiger dens indre energi. Hvis den udvider sig, så udfører den et arbejde på omgivelserne, så reduceres dens indre energi. Og det arbejde, den udfører, det er trykket gange med ændringen i rumfang. Her, arbejdet af gassen er lige med trykket gange ændringen i rumfang. Bum. Det var det sidste i opgaverne om mekanisk energi. Så bør jeg lige for at gøre det komplet nævne luftmodstanden, fordi den dukker op en gang imellem. Og det, der er særligt ved luftmodstanden, er, at selve kraften er proportional med hastigheden i anden. Det betyder, at den effekt, man leverer, faktisk bliver proportional med hastigheden i tredje, fordi effekten, den er jo kraft gange hastighed. Det er derfor, men der står ikke noget her om, hvor meget man vejer i den her formel. Det, der står, det er skyggearealet, hvor stor man er, når man bliver set forfra, og en sprinter er ikke så meget større end en bjergrytter, i forhold til, at den effekt, man skal levere, skal gå med hastigheden i tredje. Det betyder altså rigtig meget, når man får meget fart. Godt. Det var det. Nu har vi lige gennemgået hele kinematik og mekanik på 20 minutter. Der er desværre ikke tid til at gennemgå mere. Nu er der i hvert fald en meget god optagelse af den her del.